Velkommen til RH Elhandel. Jeg hedder Jakob Møller, jeg er direktør her, og sammen med mine kolleger her i Ringkøbing arbejder jeg hver dag på at give vores kunder den bedst mulige service. Jeg vil gerne med denne præsentation fortælle om, hvem vi er og hvad vi står for. RH Elhandel er et nyt selskab, der er startet 1. januar 2015. Men selvom vi er unge, så har vi alligevel en lang historie i Vestjylland. Vi er en del af RH-koncernen, der blev stiftet i 1926 og har været her lige siden. Vi betragter os selv som en del af det vestjyske DNA. Det er vigtigt for os, at du som kunde oplever at få en god service fra os. Uanset hvor og i hvilken situation du møder os. Derfor arbejder vi efter nogle måske lidt gammeldags værdier, som vi alligevel tror på aldrig bliver forældet. Disse værdier er ansvarsfuldhed og ordentlighed. Det betyder, at vi står på mål for det vi siger og det vi gør. Det skal være både nemt og enkelt at være kunde i RH Elhandel. Bor du i RH's forsyningsområde og er kunde hos RH Elhandel, får du fortsat kun én samlet regning. Når du er kunde i RH Elhandel, handler du lokalt og er med til at støtte den lokale udvikling, som vores område har brug for. Det tror vi er vigtigt, også for at værne om vores værdier og vores egen. Og sammen står vi jo stærkere. RH værner om miljøet, og vi hjælper gerne vores kunder med at begrænse energiforbruget, både i hjemmet og eventuelt sommerhus. Det gør vi ved på hjemmesiden at have lagt sparetips til, hvordan du og din familie med få tiltag i hverdagen kan spare på energien. Desuden har vi bygget hjemmesiderne husesenergi.dk og feriehusenergi.dk, hvor du gennem vores energiberegner kan se, hvordan du kan spare på elregningerne. Jeg håber, at jeg med denne præsentation har givet dig et godt indtryk af, hvem RH Elhandel er og hvad vi står for. Er du kunde hos os i forvejen, håber jeg, at du er blevet bekræftet, og er du ikke, håber jeg, at du har fået lyst til at blive det. Kontakt os, ring, skriv eller kom forbi. Vi bor jo i området. Velkommen til RH Elhandel.